Godmorgen, Brutus. Godmorgen. Brutus. Det er tid til at komme op. Vi åbner lige om lidt. Brutus. Godmorgen. Er du vågen? Det er forår. Det er tid til, du kommer op. Ja, er du vågen? Nej. Nå. Så er det godt, vi først åbner om et par uger. Så kan du lige vågne lidt op.